give up. Never gonna say. Nej, det er ikke sådan videre. Julia, jeg kan godt sige, at jeg kan godt sige. Jeg kan sige. Wait. Rally? Ja. Hvem har bestilt en Uber? Ja, hvem har det? Sig for at du havde den sidste gang. Det du bedst lige har noget at være i båden. Naha, Jule. Naha. Naha. Du får et lift, Jule. Jule, vil du ikke med? Så kører vi i squatbilen. Kom, Jule. Det vil jeg gerne. Du må gerne med. Kom. Jeg er Bumle. Jeg har stadig ikke nogen backpack. Hvem er nu, han hedder ham der? Jeg er Bumle lige nu. Det er lige hvor du kører hen. Jeg er Bumle. Bumle. Nå, ja. Ham der, der kan køre, ham der, der kører baglæns i biler. Skal du ikke hente Emil? Nå jo. Prøv lige at slappe af med den der kørsel. Jeg synes lige, du skal lade mig køre, måske. Jo, vi kører altså nu. Nej, vi ses, Joel. Vi skal over Camp Broen, så vi ses, Joel. Nej, det skal du ikke. Jo. Det er sygt. Ja, der er skød! Frem, lige frem, venstre, der. Jeg står lige der skød. Så bitches! What the? Yes, baby. De bliver røvknippet. Dreng, hvad med deres ven? Der kommer en bil mere, dreng. Der kommer en bil. Hvor? Der. Drenge! Look out! It's reloads. Miss! Holy motherfucker! Hvor var den anden? Bitch. Var der ikke en mere? Jeg har en mere. Hvor fuck blev han lige af? Fløj han ud over? Nej, hvad? Eller sidder han mast nærmede. Fuck, du er en psykopat og bare kører ind i ham. Åh, du skal lægge nu! Du dør, Jill. Nej, hvad? Hvordan går det, når man ikke går med sin squat? Årh, drenge, kom så! Hvordan går det, når man ikke går med sin squat? Kom nu, drenge. Jeg dør! Jeg dør! Hvad er det, vi kører en nakke om? Vi henter... Vi henter Jill. En anden der, jeg lider. Jill, slap af, vi kommer. Okay. Han er vi kalder dem her, vi kalder os for ja, vi kalder os selv. Vi kalder os for Pendler Kids. Forældre er forældre, fit. Ja, det kan du klæde alt om. Hahaha, bitch. Stormet ham bare. Hej, Jule. Hej. Hvorfor har du kun en bukse på? Hvor tager du mig, dude? Det ligner, at du ikke har nogen bukse på. Hvorfor har du kun en bukse på? Kig op bagfra her, hvis han var hvid. Okay. Nå, jeg vil sidde med. Hvad så? Kør mig. Dreng, kør mig. Der er kun side... nej, der er kun side 3, kom. Nu er vi på min. Jul, du skal ikke komme på. Nå. Du synes, for min. Så nej, det er bare standard kørsel der. Oh, der kommer min. Jeg er på CB. Nå, det var slemt. Ej, hey, vi holder lige øje med den der, ikke? Det eneste, jeg kan se, det er sådan to røve. Kinesiske røve. Ja, det er vores. Er det vores bil? Nej, det er vores airdrop, der er han. Skal vi fandme have det? Kraft, det er vores. Ej! Oh, fuck, altså, er du okay? Ja, ja. Du skal jo ikke gå med det. Der var en squat-bil hernede. Kom, dreng. Så kører vi kraftede med. Eller du må hellere flytte dig. Hvad så? Parkour. Han sagde med nogle flotte brille, du har i bilen. Er du der? Sky! Sky, dreng! Sky! Sky! Ja der! Sky! Sky! Lige frem! Manden, jeg... Lige frem for os, Emil! Er du blind? Ja, med carfight der. Der! Sky! Sky! Det er godt, dreng! Det er det, jeg kan ikke se noget for dit hoved! Sky! Sky, dreng! På siden! Fuck! Kør over den! Jeg kan kraft dem, ikke? Væk, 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 væk! Nej! Bitch! Nej, dreng! Jeg kom til at hoppe ud af bilen! Nå lige! Nej, nej til! Hjælp mig! Eli!
Hvor? Jeg ligger lige her! Er det drenge? Hvor er ham der, den anden dude? Drenge! Ej! Mit er den mest dummeste, du sidder. Jeg kan nok kravle ind. Drenge, hvor er du fort skrider I bare for os? Gå ind i huset, forældre. De kan sgu da ikke hjælpe, når I står derude. Jamen, så kommer fire, sådan de ikke plukker os. Jeg kan bare få dem derned. Der, jeg fik ham. Lad os komme her, her. Var der flere? Nej, jeg kravler ind. Emil, kom, kom, vi kravler ind til dem. Fuck, jeg er også dum, jeg bare kommer til at hoppe ud af bilen. Kom ind, snegle. Emil, det bare helt mig, forældre. Kom ind, snegle. I fem minutter snegle, når jeg ligger sådan der. Hjælp! Har de begge, har de ikke? Det grå, det røde tag. Nej, men det grå, det ene er rødt. Og der. Der hvor du holder sådan en så, altså, er det truck. Grå? Der hvor du holder en US. Og den er bil. Ja, men jeg vil løbe tør for at skyde, synes jeg. Hvilket ikke er særlig godt. Har I noget AK'er, om I ikke skal bruge? Wait. Tak. Vi bliver beskudt. Vi bliver beskudt. Åh! Oh, hvad fanden? Og nogen af jer blev ramt. Tæt på. Bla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 l
Tjøl din loot-dreng. Ja. Han har en Tommy gun. Ja. Du er bare alt, du er alt for possessed med loot. Hold nu, dreng. I see anyone? Tak, som de er. Jeg når over det der lille skur helt over. Er nogen inde i det? Her, der er nogen nede ved huset, der er nede i det blå hus. Vi står mega tæt på hinanden. Ja, der er nogen nede ved det blå hus, ja. Er der? I see ja. Him. Jeg kan ikke se ham. Er det ikke de, der er ind? Jo. Ja, der kommer nogen ja. I bil derovre. De kommer ikke mod os. Ja, der er en nede ved det der træ. Der. Dem nede i huset, de bliver nødt til. Gassen er gammel nu, vi skal nok til at flytte os lidt. Jeg flytter mig lige herover, ja. Åh, der er nok dernede, dreng. Øj, vi er alle sammen i live. Miracle. What the fuck, dreng? Godt. Ja, vi kan lige skyde den der bil i stykker. Der! Der! Hvor? Op mellem græsset, op ad bilen der. Fra min side. Det er jo, der er jo stadig nogle øje, der er gråhus. Dreng, kom an. I lige om bag den sten der, om bag den sten der. Ah! Fuck! Ja, det er lidt fuck det her. Jeg sidder ikke i safe zone. Ah, fuck, det gør ikke os. Jo, det er godt. Men de skyder ham fra det hus der. Nå, men de kan jo skyde os op fra derop. Fuck, der er ikke nogen træer til mig. Vi passer på op i skoven jo også. Ja. Jeg var lige på for noget. Det er også der er sådan en knibezone. Gassen stopper lige ved siden af mig. No! Oh my god, den lille prik. Vi skal lige derovre, hvor de er. Let's go. Brug træerne, drenge. Jeg er lige bekommet. Men hvad med op på bjerget der også? Kan I se en bil der? Vi skal rent faktisk op på bjerget. Vi skal op på bjerget, for vi er safe. Det er lidt fucked. Nå, hvad der? Der er stadig nogen op på bjerget. Vi havde den dårlige position. Vi er sådan, vi er nede under en bakke-agtig nu. Kan I se dem? Der løber en lige der. Hvor? Ja, der oppe på toppen. Nå, man kan sætte den ved at sætte på full out. Hey, dreng, jeg smider smokes. Jeg har også en smoke. What the fuck? Au! Der sidder nogen oppe af den sten der. Hvad er en sten? Der er sådan en sten lige derovre, man kan se, der sidder nogen. Okay, dreng, vi skal til at løbe. Det er ked af at sige det. Løb! Fuck. Over til bilen! Nej, det er ikke cover, Eli. Vi skal over til de der store træer derovre. Ej, jeg blev skudt. Yes. Jeg kom ind. Vi er bare én kæmpe squad. Jeg sidder safe. Nej, Eli. Jeg er død.
No really. Åh, jeg er inde i gassen. Forget about me. Tell my children I love them. Så bliver skudt i døren. Okay, man kan ikke rejse sig op. What the fuck? Der er lige inde i det her hus her. Ring en eller anden, hjælp mig. Hvor er du? Jeg er herovre. Men hvad skal jeg smide smoke? Hvad er det overhovedet? Skal jeg bare prøve at løbe? Ja, jeg har smidt smoke til dig dog. Men jeg ved ikke, hvor langt den kom. Er der en inde i huset, min? Ja. De kæmper med nogen oppe på bakken. Åh nej, der er en derovre jo også. Fuck this shit. Wow, han fik det kræ ham der. Ring ind! Hvor er der? Man er over det der hus, jo, kan I ikke huske det? Åh, jo. Jeg tror, den smukke egentlig har reddet mig. Hvad så? Den smukke, den har reddet mig. Jamen, det er fordi, jeg er fucking pro. Men der er en herinde. Skal nok 5. Hey, nogen holder øje med, at de kommer om bag fra huset. Nej, nogen inde i huset, der jo, han kan se. Fuck, det er ellers et cheeky spot. De begynder at løbe nedad. Ja, der løber en derovre. Ah! Hvad sker der? Jeg blev ramt af gas. Jeg blev ramt af gas. Gjorde det sådan ned? Var det en granat? Der er nogen inde i det hus der! Vi står ved. Jamen det er det. Fuck, I er presset. Det er lige det hul. Fuck! Hvorfor stopper den der? Det er kraftedeme med det hus, de sidder i, det stopper ved. Fuck. Okay. Jeg har en shotgun, skal jeg bare rush ned? Okay. Regn, der er en ovenpå herinde. Så. Du vil ikke komme ovenpå. Shh. En granat. Åh, oh, Jill er nok i. Hvor mange nok du lige down med, Jill? Kan du ikke slå dem ihjel? Jo, jeg har slået dem ihjel. I skal dræbe to. Nu kommer gas, vi er ikke safe. Jeg skal ud igen. Jeg er safe. Jeg er ikke. I skal kun dræbe to. Hvorfor står der så, der 5 i live? Fordi I er tre. Åh ja. Ikke solo der, drenge. Pas på, der kommer en der er nogen om bag bilen, Jill. Der er nogen om bag bilen. Ja, der var en granat. Nu bliver den ikke mindre, vel? Det tjener den næsten ikke. Jeg har 3 skud til min shotgun, og jeg flækkede 3 med den. Der er 3, drenge. Vi skal rush ham. I skal dræbe en. Vi kan godt tage ham. Jeg ved ikke, om I skal tage chancer. Der er en tilbage. Han er ovenpå, tror jeg. Nej, ja, det var han ikke. Han står på trappen. Jeg kan med trappen. Bare halløj der. Mil! Ja, jeg er for. Jeg ved, man så kan med trappen. Har du en granat? Mil. Skal mig og Mil bare prøve at storme ham? Jeg ved ikke, om det er en god idé. Jeg vil ikke have, at begge to dør. Han står nok og kan med trappen. Ham der, han har en frag. Der ligger en frag over i den der boks der. I prøver at kaste den op. Bliver nødt til at løbe. Hvor er den? Min, skyld. Han har ikke nogen, Jill. Der lå sgu da en frag. Der lå en frag i hans inventar. Fuck. Hvad gør I? Nå, ham herovre. Nej. Han står en gave ved trappen, ham der den sidste. Kan man ikke være third person? Det kan altså bare stå og camp der, jeg ved ikke. Oj. Han løber. Emil op. Emil, skyder ham! Ja! Wow! Wow! Dan! Hvor mange penge fik I? Jeg fik 538. 441. Hvad fik du egentlig? Jeg fik også 438. Jeg fik 544. Haha!